Hej, jeg hedder Anders, og jeg har tænkt mig at læse et lille udsnit af El Quijote på dansk. Der handler om den navnkundige og tapre adelsmand Don Quixote de la Mancha, hans stand og virke. I en lille by i La Mancha, hvis navn jeg ikke lige kan huske, levede der for nylig en adelsmand af den slags, der har en lanse stående i sit våbenstativ, et gammelt skildskjold, en erfældig krikke og en omstrejfende mønte. I gryden boblede der mere oksekød end vædderkød, hakkis de fleste aftener, fastemad om lørdagen, linser om fredagen og dueunger som lidt ekstra om søndagen. Alt dette slugte 3/4 af hans udkomme. Resten gik til en skydestrakt af sort klæde, knæbukser af fløjl til helligdagene med tøfler i samme stof. Og til hverdag pyntede han sig i en dragt af det fineste, ufarvede, gråbrune klæde. I hans hus var der en husholderske, der havde rundet de 40, og en niece, der endnu ikke var fyldt 20 år. Og endelig en tjener, der tog sig af markarbejdet og ledsagede ridderen, sadlede krikken op og var flink til at bruge beskærsaksen. Vores adelsmand nærmede sig de 50 år. Han var senere og mager med skarpskåret ansigt, morgenduelig og glad for at gå på jagt. Det siges, at hans tilnavn var Quesada eller Quesada, men her er der nogen uenighed blandt de forfattere, som skriver om ham. Skønt velbegrundede formodninger peger på, at han hed Quesana, men det betyder ikke så meget for vores fortælling. Det må være tilstrækkeligt, at beretningen om ham ikke afviger med en tødel for sandheden. Man skal altså vide, at den adelsmand i sige.